I dag i studiet et program, som jeg kalder en special, fordi det kun handler om én ting, og den her gang er det befrielsen. Og den befrielse, jeg snakker om, det var det et stykke tid siden tyskerne invaderede Danmark og havde det et stykke tid. Så det er den befrielse, jeg snakker om der. Og mine gæster er nogle mennesker, jeg aldrig mødt før. Alt det endte mindre i Brian Mørk. Befrielsen special. Velkommen til Brian Mørk, som mit navn er Gordon Schuchart. Og hvis du ikke ved, om det er, så kan du tage at google. Det er faktisk en meget spændende historie. Det skal handle om befrielsen i dag, og jeg har lige fortalt dig, hvad det er for en befrielse. Jeg har nogle meget, meget spændende gæster, som har med emnet at gøre, men før vi møder dem, så skal vi lige gennem noget, vi har gjort siden tidernes morgen, og det er et bibelcitat. Sendt ind af en af vores allermest kristne og smukke lyttere. Og i dag er det sendt ind af Marie Louise Christensen, der har sendt det her ind. Og det skete i de dage, da lysets engel faldt fra himmeriget, udstødt af Gud Fader, den almægtige, for at gøre mennesket oplyst. Gud så da, hvad han havde gjort, og så det ikke var godt. Som bod sendte Herren sin enbårne søn Jesus Kristus mod jorden i et velsignet moderskib af guld, drevet frem af magneter og nordsøolie. Moderskibet blev skudt ned af sten over tempelbjerget, og Jesus henrettet. Til kong David så moderskibet som en trussel mod den nationale sikkerhed. Amen. Hold kæft, det er så rørende. Man får en lille klump i halsen, når man læser sådan nogle ting fra Bibelen, den gode bog her. Det handler om befrielse i dag. Det er et stykke tid siden, vi har gjort det. Godt og vel et års tid siden faktisk, vi har gjort det her, hvor vi laver en special omkring befrielsen. Jeg har nogle meget, meget spændende gæster. Som sagt, meget, meget aktuelle gæster, der ved meget mere om det her, end jeg gør. Og vi kan jo gå bordet rundt og sige velkommen til dig først, lige her til min venstre side. Velkommen til dig. Jamen tak. Skal vi ikke starte med at få dit navn? Jeg hedder Morten. Morten. Ja, det kan jeg ikke sidde og sige jo. Altså, det er jo hemmeligt. Er dit efternavn hemmeligt? Ja. Fordi? Fordi jeg er modstandsmand. Du er nemlig modstandsmand fra fra besættelsen af, ikke? Ja. Ja, der, du bekæmpede tyskerne? Altså, det kan man godt sige. Ja, men det var det, du gjorde, ikke? Jo. Ja, det gjorde du. Og med dit efternavn er hemmeligt, så det kan vi ikke komme ind på. Har du forbokstaver? Hvad rimer det på? Nej, jeg ved jo ikke, om vi ved jo aldrig, hvem der lytter med. Men der er masser af mennesker, der lytter med. Jeg ved ikke, om det er om... Gestapo, for eksempel. Jeg ved ikke, om Gestapo lytter på Brian Mørk Show. Det gør de vel? Hvorfor skulle de ikke gøre det? Angiveligt. Men angiveligt? Hvad rimer dit efternavn på? Kan du sige det? Ja. Okay, må jeg høre, hvad det er så? Hvad det kunne være? Ja, det kan jeg godt. Bare noget, der rimer på dit efternavn. Ja. Børgensen. Børgensen. Ja, det kan jo være hvad som helst. Ja. Det kan jo være alle mulige ting. Jeg er dårlig til at rime, jo. Ja. Så det kan være hvad som helst. Ja, urimelig ringe til at rime. Ja, men Morten hedder du i hvert fald. Ja. Og du bekæmpede simpelthen tyskerne under besættelsen? Ja, blandt andet under besættelsen, ja. Blandt andet under besættelsen? Mm. Hvad betyder det? Hvad mener du med det? Jamen, jeg er jo faktisk den eneste, der er stadigvæk aktiv. Aktiv... Modstandsmand. Mod tyskerne? Mod de fucking tyskere. Det forstår jeg ikke. Hvad er det, du bekæmper nu, siger du? Altså, tyskerne? Ja, jo, men hvad er det ved dem, du bekæmper? De har jo ikke sådan besat Danmark længere. Nå... Der er du ikke helt enig, kan jeg godt mærke. Altså, hvis du har læst min bog, Brian... Jamen, hvad er det? Den bog, du tager med der, ikke? Ja. Lad mig lige prøve at bladre lidt i den her. Den hedder Befrielsens spørgsmålstegn. Befrielsens spørgsmålstegn. Og spørgsmålstegn, det er simpelthen, fordi du ikke er sikker på, at vi er blevet befriet endnu. Det tror jeg ikke. Ja, er der nogle tegn, det var noget af en mobbedreng, den her bog. Hvor mange sider er den på? Jamen, den er helt op imod en 500-600 sider. Det er 500-600 sider, ikke? Ja. Det er en, vil nogen kalde det her et manifest? Det kan man godt kalde det. Ja. Befrielsens spørgsmålstegn af Morten. Og så er det jo streget her. Man kan ikke se efternavnet. Ja, der har lige brugt en spritus. Ja. Det var lidt dumt, vi fik printet mit navn på, inden vi fik lavet et oplæg. Ja, jeg kan se, der er faktisk mange steder, hvor der er blevet igennem, at der er skrevet med. Der er mange ord, der er streget over med spritus, kan jeg se her. Flere hundrede steder. Så dit navn er blevet nævnt mange gange i bogen, kan jeg godt se. Mange steder, men det er jo mig, der har skrevet den. Ja. Og som vi ved som forfatter, så er man nødt til at sige sådan navn mange gange i en bog, ikke? Yes. Jeg vil gerne høre meget mere om, hvad den her bog handler om, men vi har lige nogle flere gæster, vi skal møde. Og her på den anden side af bordet har vi... Velkommen til dig. Jo, tak. Så vi kan starte med at få dit navn af. Jeg hedder Gunnar Liam nu. Hvad? Gunnar Liam nu. Nej, Gunnar Liam lidt Svendsen. Gunnar Liam lidt Svendsen. Ja. Yeah. Velkommen til dig, Gunnar Liam lidt. Tak skal du have. Dig Gunnar Liam lidt? Hvad? Kalder jeg dig Gunnar Liam lidt? Det må du gerne. Du kan også kalde mig Gunnar, Gunny... Gunn Svendsen, det er det sgu lige meget. Aha, ja. Jeg kan også gøre det lige om lidt, og det her må jeg gøre nu her. Du, hvad er din forbindelse til besættelsen? Jamen, jeg havde en båd. Nå?
Og det... Hvad for en slags båd var det, du havde der? En form for kutter. En fiskekutter? Jamen, jeg brugte den ikke til at fiske med. Nej. Året 1938, jeg har sparet penge sammen. Ja. Jeg har altid godt kunne tænke... To år før besættelsen. Jeg får købt mig en kutter. Jeg vil have sådan en fiskekutter, hvor jeg kunne sejle rundt. Ja, ikke for at fiske, men bare for at sejle fest. Rundt. Ja. For fest. En fest. En festkutter. Festkutter, du. Og den har jeg brugt halvanden år på at sætte i stand. Jeg er klar, nu skal der nogle unge damer med mig ud, og vi skal ligge i de københavnske kanaler, og vi skal bare hygge os. Var det noget, man gjorde meget der i 30'erne? Det var det ikke. Ja. Nej, det var helt nyt. Helt nyt, du. Du opfandt det der med at feste på en båd ude. Ja, ja, jeg havde også en idé til, at om sådan en gammel bybus, den kunne man vel også bare tømme for lort og så køre. Men det gammel bybus, var vel ny, altså, var det ikke? Jo, men jeg ville have en gammel en. Det var vel de første busser, der var det ikke? Nu lægger du ord i munden på mig. Det er jeg ked af, det vil jeg ikke gøre. Men altså, så kommer krigen. Jeg ser, okay. Og med krigen, mener du den anden verdenskrig, det var tyskerne invaderet der med? Har der været en før? Ja. Åh, for helvede. Men hvis det er 38, så må det næsten være den. Ja, det... Senere kom der jo også Vietnamkrigen, det kan det være den, du mente. Eller, Der er faktisk en sjov sidehistorie. Jeg er tilfældigvis i Vietnam i slut 50'erne. Nå, for før. Der begynder at ske nogle ting. Så er der nogle franskmænd, de gør det ikke fedt. Det er en anden historie. Okay, men du var der i hvert fald i brandpunktet. Ja, jeg tjente en god sæt penge. Var du nede og feste på både der med de lokale? Ja, ja. Nede på stranden og fest moonlight parties. I Phnom Penh. Hmm? Og Kong Bang og Bang Kong og... Ja, ja. Kang Kang og Bang Bang. Det kender jeg ikke, men... Ja. Men tilbage til, du har købt en fiskekutter i 38, og du skulle bruge den til at feste med. Ja, ja, jeg brugte alle de penge, jeg ligesom havde tjent. Og hvad kostede en kutter dengang? En kutter? Mm. Det var fandme billigt. Ja, hvad er det? Du kunne få en kutter dengang. Semistand. 150, du. 150 hvad? Kroner. Ja, det er fandme ikke meget. Men det var 7 måneders løn dengang. Ja. Det var det. For alle? Alle havde for det. Alle. Ja. Alle havde den samme løn dengang. Det var derfor, tyskerne invaderede. De kunne ikke lide, at vi alle sammen fik det samme. Det var årsagen til, men det var der drev det sidste eller gang. Men lad mig høre en gang, det har vel så været, der blev lagt en dæmper på det der festeri, når de tyskerne kom. Det gjorde der. Så jeg brugte alle mine penge på det. Jeg står nu og kan ikke tjene nogen penge. Og jeg finder lige så stille ud af, at jeg kendte nogle mennesker rundt omkring. Det var, der var åbenbart penge i at sejle ting til Sverige. Sverige var neutrale, som de pussies, de er. Er sjovt, du siger det, fordi det er jo en ting, der er blevet kendt for senere hen, nemlig. Ja. Og det vil jeg gerne lige tale en lille smule mere om, det der med at sejle ting på fiskekutter til, til Sverige, nemlig under krigen. Men vi har lige en til gæst, vi skal møde her, og det er dig. Velkommen til dig. Tak skal du have. Og så, hvis jeg ikke har så meget fejl, lige før vi får dit navn, så er vi lidt over på den anden side af vægten. Hvad for det? Vi er lige over i den anden båd af vægten. Jo, jeg hedder Sørine. Sørine Ludvigsen. Sørine Ludvigsen, velkommen til dig. Tak skal du have. Og når jeg siger lidt over i den anden båd, så mener jeg, det er jo, kan man jeg sige, er kunstner. Det. Ja. Ja, det var faktisk ikke det, jeg mener. Nej. Men jeg vil gerne høre, hvad er det for noget kunst, du laver? Jeg går meget op i grænser. Altså, og bryder grænser? Ja, altså hvor der er hvidt, der ser jeg gerne, der kommer noget andet farve ind. Ikke? Og hvor der er noget andet farve, så ser jeg meget gerne, at det kommer ind. Eller noget materiale kan det også være, hvis der er træ. Så synes jeg, det er spændende, hvis der kommer sten. Ikke? Altså... Brydningspunktet mellem sten og træ. Aha. Det synes jeg er spændende. Kan du, altså, det, hvor grænsen er. Kan du løfte det måske i sløret for, hvad det er for et medie, vi arbejder i her? Det er alle slags medier. Alle slags medier, så det er både lydkunst og lærer, keramik og maleri? Ja. Hvad er det sidste, du har lavet? Det var en ost. En ost lavet af... Det var så nemlig det. Det var en ost, der var lavet af sten. Det er det, der bryder grænsen for, hvad der er normalt. Ja, du sidder og får en ost, men så viser det sig, at det er en sten. Hvad er det for en stenart? Er det vigtigt? Det er granit. Så det er den hårdeste stenart næsten. Er det det? Ja, det. Ej, hvor du vidende. Ja, jeg ved, at det er hård ost i hvert fald, ikke? Ja. Det kan vi godt blive enige i. Ja. Men hvad er det, der gør det? Fordi nu er det jo befrielsen her, besættelsen, vi skal snakke om. Ja. Og vi har en modstandsmand. Jeg er nazist. Ja, jeg er nazist. Ja, du er simpelthen nazist. Ja, jeg er nazist. Og som jeg ved, så var det jo nazisterne, der invaderede Danmark der i 1940, ikke? Der prøvede de at flytte grænserne, så ja, det gjorde det nemlig. Ja. Ja, det er meget optaget af. Jeg ved ikke, om du er klar over det her, men nazisme er jo en af de ting, hvor... Jo, ja, godt det, vel. Ja, det vidste jeg godt. Alle ser jo skævt til det den dag i dag. Nå, ja, jo, det vidste jeg godt. Ja, det kan du næsten mærke, når du siger, du er nazist, ikke? Ja. Hvilken reaktion plejer du at få, når du... Ja. Det er en af de første ting, du siger, når du møder folk. Ja. Efter kunstner, jeg er nazist. Ja, hvis det er, at jeg kan mærke, nu er der ved at være tid til et emneskift, så siger... Hvis man gider sig, hvis der er lidt stille i sætningen, eller i samtalen, til en middag for eksempel, så kan du godt finde på at sige, forresten så er jeg... Jeg er nazist. Du er nazist, ikke? Ja. Og hvad er reaktionen så til de her middagsselskaber? Så snakker vi meget politik. Ja. Og så bliver der snakket grænser. Ja. Ja, og det går lige over min grænse. Så snakker man ikke mere om kunst, skal jeg forestille mig. Jo,
Altså, og... hvor er grænsen mellem politik og kunst? Ja, ja, ja. Det er jo det, det optager mig meget. Aha. Ja, ja. Det kan jeg rigtig godt. Jeg kan forestille mig, at der er de andre til middagsselskabet har det vel med ikke at ville høre så meget om din kunst, men mere måske gerne ville tale om politik, ikke? Det er meget forskelligt. Er det det? Ja. Aha. Jeg har været i en svingerklub, hvor vi kun ville snakke om min kunst. Og det var, og jeg har været til... En nazistisk svingerklub? Ja. Nå, jeg vidste ikke, det fandtes. Hvad hedder sådan en? Arbejde Mark Frey. Lejren. Arbejde Mark Frey, lejren, og det er en svingerklub, simpelthen. Det er en svingerklub. Har jeg taget fejl af, hvad du mener med svingerklub? Er det swingdans, eller er det orgier? Nej, det må man ikke. Man må ikke danse i svingerklubben, fordi det er noget, nærende gør. Ja. Så vi må kun bolle. Så det er en orgierklub? Det er et orgierklub. Hvor helt blonde mennesker knaller? Ja. På den mest nazistiske måde? Ja. Gud, det er da meget spændende, men uhyggeligt også, ikke? Nej. Nej. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Ja, vi skal høre meget mere om, hvor upopulær man kan blive ved at kalde sig selv nazist den dag i dag. Ja, jeg er nazist. Ja, du er nazist nemlig, men så er vi her på den anden side af bordet, der har vi jo en mand, der stadigvæk bekæmper sådan nogen som dig. Ja. Og nu skal det jo ikke blive for giftigt her, men Morten... Nej, der er en grænse her mellem os, kan jeg. Ja, det er der, og ja. Det her hedder et træbord af en art. Morten, hvordan føles det at møde en vaskeægte? Jeg ved ikke, hvor mange du har mødt før i tiden. Jeg har da mødt min andel. Ja. Hvor meget er det? Hvor mange af de sidste, du har mødt? 5-6. 5-6 stykker? Yes. Altså, også under krigen? Altså, nu siger du under krigen, ikke? Ja, under besættelsen, ikke? Under besættelsen? 2. verdenskrig. Befrielsens spørgsmålstegn. Ja, befrielsens spørgsmål, så er det korrekt. Men hvis vi tager de der 5 år med, hvor vi er besat. Jeg er stadig besat, for eksempel. Nå, altså, under selve... Ja, op til nu. Hvor mange nazister? Fordi jeg tror, at det her det er faktisk den... Altså, det lyder måske fjollet. Det er måske den første nazist, jeg nogensinde har mødt. Okay. Jeg tror faktisk, du er. Er det rigtigt? Ja. Har du slet ikke, du er ellers sådan en arisk ras selv? Ja, jeg vil sige, min DNA er meget arisk, hvilket det er ret. Jeg tror, du har mødt nogen uden at vide, at det faktisk bare er nazister. Det kan godt være, Der er mange, der gemmer sig derude. Det er ikke noget, de siger højt, nu. Nej, og det er det samme med svingerklubben. Der er ikke nogen, der går rundt rigtig reklamere med det, men Nej. De er der. Ikke også? Det var lige det der miljø, hvor man ikke nødvendigvis taler højt. Men du taler jo højt om det. Ja, jeg er nazist. Ja, ja. Men Morten, nu har vi hørt flere gange, at jeg er nazist. At Sørine er nazist her. Hvordan påvirker det dig? Jamen, det er jo fint nok. Jeg har et arbejde, der skal gøres. Og noget, der er så meget vigtigt som modstandsmand, det er, at man kan snakke med... Er det vigtigt, at man lige skal have en dialog? Ja. Som modstandsmand? Ellers bliver du mistænkt. Aha. For at mistænkt for hvad, siger du? Ja, for at være modstandsmand. Nå, så når du møder en nazist, så... Undskyld, lader du så, som om du er nazist? Nej, men jeg siger da, du er goddag. Ja. Og siger, fortæl mig mere. Ja. Det lyder spændende. Er det, fordi du skal have bekræftet, at de rent faktisk er nazister? Det er det jo dels, og så er det jo også for, at jeg kan relay al det information, jeg får tilbage til englænderne, ikke? Du har stadig kontakt til englænderne? Ja, der er en enkelt englænder, der sidder derovre, og har heller ikke helt tro på, at det er over endnu. Ja. Det er det heller ikke. Og han, nej, præcis. Og han sender så nogle container over med faldskærm nogle gange. Hele container med faldskærm til dig? Ja, altså. Så han... I stedet for at kaste container ned med faldskærm, så sender han container over til dig, hvor der er faldskærm i. Ja. Det er dumt, altså det er dumt. Og de bliver så kastet ned med våben spændt på fra bremsen. Ja, det er faktisk meget dumt. Må jeg spørge, hvad hedder han? Kender vi ham? Altså, jeg kan sige så meget som at... Hvad rimer hans efternavn på? Benedy. Benedy? Mm. Aha. Ja, det kan jo være hvad som helst, men vi ved, du er så dårlig til at rime. Det er ja. Så han sender noget. Hvor tit får du en kastet sådan pakke ned med faldskærm i? Det kan godt svinge lidt, men altså, det er en gang kvartalet, vil jeg sige. Hold da kæft, det er lidt oftere, jeg troede. Jamen, det er, altså, det er jo dyrt at køre sådan en modstandskamp. Jamen, du er den eneste, der modtager de her faldskærm, ikke? Ja, jo, jo. Hvor mange faldskærm har du liggende nu? Nu har det lige været den første, så... Altså et par dusin, tror jeg. Et par dusin? Ja. Så det er 24? Mm. Hold da kæft, du har 24 faldskærm liggende, som du skal bruge til at bekæmpe nazisterne. Ja. Nu ved vi, at når du møder en nazist, så er du meget høflig og vil gerne vide mere. Mm. Kan vi prøve at lade det udspil mellem dig og Sørine her? Lad os sige, at du møder Sørine for første gang, hvilket du gør. Ja, dog. Så starter jeg med lige at sige guten tak. Ja, det behøver du ikke til mig. Jeg er dansk. Ja. Nå, okay. Ja, men guten tak til dig også. Men for lige at lave altså god stemning, ikke? Ja, ja, ja. Ja, må jeg spørge dig om noget så? Det må du gerne. Hvor går dine grænser? Her, hvis jeg nu lige... Wow. Altså det her, det er MeToo-tider. Jeg ved ikke, om du kan røre ham der, faktisk. Er det en græns for dig, det her? Altså der er jeg jo også det, som man nogle gange har kaldt en feltmadras. Ja. Der skal vi måske have defineret, hvad vi mener med feltmadras. Hvad er det, det betyder på sig? Jamen altså, jeg har jo ligget med tyskerne i sådan i bibelsk forstand. Gud, hvor spændende. Altså, jeg lærte dem at kende. Vi ved, du har mødt i hvert fald 6 nazister. Ja, men det var har efter... Har du knaldet alle sammen? Ja. Ja.
Altså på den måde, at du har... Hvordan har du knaldet den? Ja. Det er på alle de måder, de gerne vil. Så du siger, at når du kender seks nazister, så er det i bibelsk forstand, det er, fordi du har knaldet seks nazister? Jeg kalder dem seks nazister. Du er lige en mand efter mit hoved. Hold da kæft. Må jeg spørge, hvor gammel er det, du er? Jeg er 98. 98 år gammel. Du holder meget godt. Ja, tak skal du have. Men stadig syriner er jo... Hvor gammel er du, syriner? Jeg er 14. Ja, jeg tror, vi er nødt til at hoppe videre her til vores fiskekutter, mand. Det er fandme vildt selskab. Det er sgu ret vildt selskab. Man i her. Ser du, vi har jo en modstandsmand, der bekæmper nazisterne, og vi har en 14-årig... Nazist. En 14-årig nazist, eller sådan en kunstner-nazist. Ja, spæd-nazist. Er du mest kunstner eller mest nazist, vil du sige? Ja. Altid også. Den der kutter, som du så tog... Ja. Så du sagde, at du sejlede ting til Sverige. Ja. Det er vel det, vi snakker om. Vi ved jo godt, hvad det er, du snakker om, ikke? Ja, jamen altså smøger, spiritus, det er jo pisse dyrt i Sverige, ikke? Så jeg kan jo købe det billigt, og jeg kender også markedet ude på havnen, så jeg kan få det billigt til danske priser. Ja. Så sejler til Sverige, du. Mm-hmm. Og jeg tjener gode penge hen over krigen. Under hele krigen. Jamen, der var jo også, vi blev jo kendt for danskerne, at vi også sejlede noget andet end anden vare til Sverige, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jo, men der var selvfølgelig i 43, der havde høsten slået fejl i Sverige, så de kunne ikke fodre deres kvæg, så kød steg helt vildt meget i pris, der også er. Jeg begyndte også at sejle kød. Til Sverige? Ja, det tjente jeg satme. Jamen, det var svensk kvæg, der ikke kunne spise, ikke? Ja, de kunne ikke... De kunne så ikke. Du sejlede kød til Sverige, til det svenske kvæg kunne få noget at spise? Nej. Så har vi så svensken kunne få noget at spise. Nå, på den måde. Okay, så det var ikke for at fodre kvædet, det var for at give dem noget at spise. Så du, jamen, jeg er sikker på, det danskerne blev kendte for under krigen, en grund til, at vi allierede, det er fordi vi, som du sikkert ved, sejlede en anden vare til Sverige under krigen der, ikke? På fiskekutter. Det ved jeg sgu ikke. Den der anden vare, du ved, hvor man lige fik nogle penge under bord, og så sejlede man noget andet til Sverige, du ved. Det er faktisk det, vi blev allermest kendt for. Det ringer ikke en klokke over. Overhovedet ingenting. Så det eneste, du sejlede over, det var cigaretter og spiritus og oksekød. Ja. Ja, der er også en gang imellem, så har jeg haft nogle venner med eller sådan noget. Ja. Du har aldrig sejlet jøder til Sverige? Jøder? Ja. Er der gode penge i det? Ikke længere, tror jeg, men under 2. verdenskrig var... Nå, du ved, der er et problem med jøderne i 2. verdenskrig. Jo. Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Du sejlede ikke til, så du har ikke reddet nogen jøder fra nazisternes klør, om man vil? Nej, jeg havde det. Men det ved jeg ikke, om min revisor var med en enkelt gang over. Nå for ulen. Han er jøde, men han sejlede jo med hjem igen. Han ville gerne tilbage til Danmark. Men han skulle hjem til hans familie. Ja. Han vil bare lige... Ved du, hvor han er den dag i dag? Han er død. Ja. Ved du, hvor hans familie er den dag i dag? Jeg tror, de bor i Harzen. Okay, så de er der stadigvæk. Gud skal tage. Ja. Så du tjente mange penge på at fragte mange smuglervarer, faktisk? Ja. Du var smugler under en mand. Jeg er stadig smugler. Ja. Ja. Må jeg spørge, hvor gammel du er? Jeg er... Du er også deroppe af, ikke? Jeg er deroppe af, ja. Hvad er det, du smugler til Sverige den dag i dag? Nej, jeg smugler ikke til Sverige mere. Hvorfor smugler du så? Nu, jeg har fået bygget mig sådan en. Jeg kendte Madsen. Jeg har fået bygget mig en ubåd. Med ubådsmassen? Ja, raketmassen, ubådmassen. Ja. Jeg har fået lavet sådan en ubåd. Aha. Så så flyver jeg ned til Sydamerika. I et ubåd? Nej, jeg flyver den. Ja. Så er min ubåd... laver vi en ubåd dernede. Det er ikke så svært igen, faktisk. Fylder den op med kokain og hvad end det nu kan være, ikke? Hold da op, ja. Og så ellers bare hjem over Atlanten, du. Jøsses! Det er der gode penge i. Så lander vi i Frankrig. Ja. Og så derfor bliver det så distribueret ud. Hold da kæft, ja, det er jo vel også en helt anden slags penge, vi snakker om her, end det var under 2. verdenskrig. Det er rigtig gode penge i kokain. Hvor meget kokain, og nu skal vi selvfølgelig ikke gå i detaljer, hvor meget kokain kan du have i sådan en ubåd? 870 kilo. Hold da kæft. Hvad er det i gadepenge? Det er mange. Altså hvis vi siger 1 gram, det ligger et sted mellem. Nu er det god kvalitet, jeg kommer med. Aha, ja. Så det er... For 1 gram er det... Det er rent og hvidt, og det kan du jo godt lide, at forske med syrin, ikke? Ja. Det er også bare spændende at høre om alle de grænser, du kommer over. Ja. Jamen, det er jo mange. Ja. 1400 gram. Det er. Ja. Så det er 1400 gram, og hvor mange ton, sagde du, var? Eller kilo? 870 kilo med. Så hvor mange penge er det? Det er rigtig mange penge. Ja. Det er, vi er oppe i milliarder. Wow! Det er vi, altså. Hold men min sidste sætning, den mistede jeg desværre. Hvorfor skete den her? Der sker en fejl med ubåden, og nu ligger det, og så endte det op på kysten ved Nordsjælland, ikke op i Sjællandsøjet. Sank din ubåd? Ja, og så alle mine sportstasker med kokain ud i vandet, så de lå og kraftede med kom i land. Så det var dit, vi hørte om i nyhederne der? Ja, det var mit. Hvordan kommer du ud af den ubåd i sikkerhed der? Nå, jeg er ikke med i den.
Det betaler jeg unge kolumbianske drenge for. Så der er nogle unge kolumbianske drenge, der ikke kan møde ud af? Ja, der ligger et par unge kolumbianske drenge i dansk farvand. Det er jo en tragisk historie. Det er det. Men Sorina, det har du egentlig ikke så meget imod, vel? Nej. At der drukner altså, et par kolumbianere? Nej, det har jeg ikke. Bare det spændende sådan. Det kommer selvfølgelig an på, hvad for en grænse de bevæger sig på. Ja, men det har jo så været lige ved grænsen til Danmark, kan jeg forestille mig. Ja, ej, det er spændende. Ja, det er spændende. Ja. Må jeg spørge, 14 år gammel, hvordan hulen falder man for... Jeg kan sagtens sige 14 år, at have kunstneriske tendenser. Tak. Men nazistiske tendenser som 14 år. Ja. Hvor hulen kommer det fra? Samfundsfag og kirken. Mest samfundsfag. Kirken, siger du? Ja. Jeg har en far, der er præst. Aha. Ja. I folkekirken? Ja. Ja, hvorhen? I Søby. I Søby? Ja. Hvilken kirke? Søby Kirke. Søby Kirke, simpelthen. Ja, der er min far præst. Der er min far præst. Men hvordan gør det dig til en nazist? Jamen, det gør det da heller ikke nødvendigvis, men det er det gjort, fordi at han overskred nogle grænser på mig, som var... Det er ikke noget, vi behøver at snakke om her. Nej. Hvad var det med samfundsfag, sagde du så? Jamen, det var, jeg havde en samfundsfagslærer, som overskred nogle grænser på mig. Jamen, så behøver vi faktisk ikke, det er ikke som sådan. Og du må faktisk gerne fjerne håret fra, eller din hånd fra låret på Morten der. Okay. Ja. Det er vel ikke... Jeg vil lade overhovedet mærke til det. Jeg er faktisk ved at være lidt immun over for det, kan jeg. Ja, også fordi jeg kan se, at du har et træben, så du måske ikke engang har mærke til det. Derfor. Hvordan mistede du det ben der? Nå, men det er ikke noget kriserelateret. Nej, men det var ikke det, jeg spurgte dig. Hvordan mistede du sådan ben der? Nå, men det var en ulykke involverende et bassin. Et bassin? Ja, og en vippe. Altså en svømmeulykke, en svømmehalsulykke? Ja, jeg ved ikke, om man kan sige, at det er en svømmeulykke, når der ikke bare er noget vand. Så begynder jeg så småt at forstå, hvad der ligger lade sig gøre. Er det andet ben så et rigtigt ben? Ja. Ah, okay, så du mistet lige det ene ben. Ja. Hold da kæft, det er noget af en ulykke, hva'? Ja. Hvornår skete det, må jeg spørge om det? Det skete i 1957. Nå, helt så længe, så du har venner der til at gå rundt med et træben nu? Ja, det ligger ikke så meget mærke til det efterhånden. Nej. 14 år... Det gør det da væsentligt sværere at knalde med tyskere, det vil jeg da sige. Ja. Det ved jeg ikke. Hvorfor gør det, siger du? Så de tænder ikke på det. Nej, tyskere specifikt tænder ikke på træben. Tyskere tænder på mere på metal. Ja, det tror jeg faktisk, at jeg vil give det ret. Det tror jeg faktisk, at jeg... Ja, det er noget, der er svejset sammen, det kan jeg godt lide. De elsker svejsninger. Ja. Og kul. Ja, kulkraft, ikke? Det kan de godt lide. Ja, kraft, og det brænder jo sådan, det brænder også en træben op. Du kan jo brænde det og gøre det til kul, kan jeg forestille mig. Men tilbage til det her med, at du sidder nu som en, der har bekæmpet tyskerne. Kan du prøve at fortælle os, hvordan var det, du bekæmpede tyskerne aktivt dengang under krigen? Du er jo en af vores helte, ikke? De sidste tilbageværende helte. Mm, ja, ja. Jamen, jeg kommer jo med der i, hvad bliver det, 45? Altså lige det sidste år af krigen der. Ja, altså jeg kommer med lige i, det er så den 6. Maj, jeg kommer med. 6. maj, siger du? Ja. Jeg vil lige se på King 6. maj. Der bliver du modstandsmand for første gang. Der bliver jeg full on modstandsmand. Hvornår er det? Jeg har været lidt modstandsmands curious i nogle dage, der er op til. Men hvad, det vil jeg faktisk sige. Nu spørger jeg en gang, hvad dato er det, der er ved frisen? Hvad der er? Det er den 5. maj. Det er dagen før så, ikke? Ja. Men det lyder som om, at du blev modstandsmand. Sagde du 9. april var på frisen? Ja. Du blev modstandsmand dagen efter befrielsen, kan jeg så forstå på det. Ja, spørgsmålstegn, ikke? Ja, men hvad gjorde, at du tog beslutningen for endelig at træde ud og blive modstandsmand dengang? Jeg havde bare tykket på det længe nok. Ja, hvor længe det? Hele krigen simpelthen? Ja, det var vel sådan 5 år, ikke? Jo. Gik jeg lige og skulle også lige vende og dreje det, ikke? Ja. Og så kan du se, at tyskerne er vel næsten i gang med at forlade Danmark på det tidspunkt. Hvad er det så, der får dig drevet dig hen over kanten der? Det er, ser dem. Ja, det er første gang, du ser tyskerne. Jyske motorvej. Ja. Hvad er tyskerne ned? Lange, lange linjer af tyske soldater, ikke? Ja. Der er på vej ud af Danmark. Ja. Det var jo nazisterne, der kom med motorvejene. Ja. Ja, de fandt på motorvejene. Ja. Det er faktisk ikke. Det var Hitler, ikke? Og der vil jeg så bare lige spørge. Er der motorvej stadigvæk? Ja. Det er fandme godt spørgsmål. Så længe der er motorvej, så er vi stadig besat. Og bunkerne er også stadigvæk. Ja, bunkerne er også stadigvæk. Og der er også bevisligt stadig nazister i Danmark, kan man sige. Præcis. Det må man sige. Så du tog beslutninger om at bekæmpe et par dagen efter. Yes. Hvordan gjorde du så det? Jeg plaffede dem. Hold da. Hvad mener du? Du plaffede dem? Kan du prøve at sætte det? Mal os et billede her. Hvad sker der? Jamen altså, jeg ser dem jo ligesom komme gående. Hvor er du på vej hen? Jeg var på vej ned og handle ind. Ja, hvad skulle du have der? Ja, det ved jeg. Jeg havde ikke flere smørmærker, det kunne jeg huske. Skulle du have købt smørmærker? Ja.
Og så ser jeg jo så, hvad jeg finder ud af, er en decideret nazi-svin. Det er som fordi, de er, der kommer en horde på tusindvis af uniformerede mænd, ikke? Ja. Ej, spændende. Og så tænker jeg, at dem skyder i kraft, det med mand. Ja. Og du havde simpelthen skydevåben med, når jeg havde købt smørmærker? Jamen, det havde de taget fra dem. Ja, de tog deres gevær fra dem, ikke? Ja. Ja. Så de var jo lidt tilgængelige. Og de lå bare ude i vejkanten? Ja. Ja, de lå bare i bunker rundt omkring dengang. Jeg kan godt huske det. Hold da kæft. Sådan var det dengang. Ja, ja. Ja, ja. Og så greb du en riffel, og hvad, så gik du bare til town? Ej, spændende. Ja, men så kunne jeg også godt se, at det ikke er dumt, det her. Ja, hvad fik du til at indse det? Ja, fordi jeg afslører mig selv. Ja, du står i vejkanten og skyder på dem. Ja. Og der er flere tusind af dem. Ja. Og du knaldede seks? Ja, du har knaldet seks af dem også. Ja. Var det, nu bryder jeg lige ind, var det før eller efter, du havde plaffet dem ned? Det var efter. Det var efter, ja. Ja. Altså, det var ikke nogen af dem, jeg plaffede ned. Nej, selvfølgelig. Åh, nej, okay, godt. Hold kæft, en historie. Det er utroligt, ikke? Ja, ikke? Så du står i vejkanten, højlys, da jeg begynder at skyde på dem. Ja. Tusindvis af soldater, alle kan jo se det dig. De lokale i byen kan jo også se det dig, der så skyder, ikke? Ja. Ja. Hvad gør du så for at gøre... For det er ikke hemmeligt, jo. Nej. Hvad gør du så efter det? Så går jeg ligesom i... jeg tænker, jeg er nødt til at ændre mit udseende radikalt. Hvordan så du ud dengang? Du har et meget markant udseende nu, kan vi godt sige, ikke? Ja, det kan man godt sige. Ja. Og dengang så du så normalt ud, kan jeg regne ud? Ja. Så jeg... Det ændrede du jo markant, det er rigtigt. Mm. Hvad gjorde du der? Jamen altså, for det første, så tænker jeg, de har set, at jeg har to ben. Ja. Jeg må slippe af med det. Så det er en bevidst beslutning? Ja. Og det første, du tænker, er, at de har genkendt mig. Jeg er nødt til at fjerne et ben. Ja, fordi jeg forstår det godt, fordi man ville jo kunne huske, hvis det var en mand med et ben, der havde skudt en. Lige nøjagtigt. Ja, det er rigtigt. Det vil man, man kunne huske, ja. Jeg starter faktisk med, at jeg går først til barberen. Ja. Men så går jeg jo lige ud fra barberen, og så er der en, der siger, hey, er det dig, jeg lige har set? Det var plads. Jeg så lige med to ben, der står skød. Ja. Var det dig? Så tænker jeg, så grubler jeg lidt over det. Og så ind i den 57 beslutter jeg sig for, at jeg er nødt til at fjerne det. Jeg er en mand, der lige overvejer situationen, inden jeg tager en beslutning. Hold kæft, det er en spændende historie, simpelthen. Ja. Under krigen, du har jo så, Gunnar, ikke haft en stor... Ja, du har ikke haft så meget at gøre med tyskerne under krigen, eftersom du ikke smuglede nogen jøder. Nej. Du var ikke bange for nazisterne? Jeg smuglede tysker til Sverige. Hvorfor gjorde du det? Det ville de. De ville gerne til Sverige, tyskerne? Jeg ved ikke, jeg tror, de så mig sejle frem og tilbage. Ja. Jeg tænkte, det må være... Nå, alle kunne se, at du sejlede frem og tilbage til Sverige. Ja, jeg sejlede en dag. Det er sgu meget nemmere, hvis du kan se, hvad der foregår. Ja, tyskerne kunne se, der var ikke nogen jøder med, så det er okay. Jamen, jeg forstod heller ikke, hvorfor alle mine andre venner, de absolut ville sejle om natten. Nej, det kan jeg godt forstå. Også fordi, jeg har jo aldrig taget duelighedsbevis, så jeg ved jo ikke, altså jeg forstår ikke, hvad de der bøjer, hvad alt det hedder, betyder. Nej. Og så i mørke og sådan noget, så jeg begyndte. Nej, jeg har sgu haft flere tysker frem og tilbage. Hold da kæft. Og de vil gerne frem og tilbage til Sverige? Ja, yeah. Hvorfor vil de gerne det? Det ved jeg sgu ikke. Nej. Jeg spørger sgu ikke, altså det er jo ikke, fordi jeg spørger, hvad... Hey, hvad skal du i Sverige? Altså, jeg skulle stikke mig nogle penge, du, og så... Du var aldrig nysgerrig omkring det. Nej, altså... Jeg havde sgu da sprudt og smøg, jeg skulle over sælge, ikke? Ja, selvfølgelig, ja. Ja. Må jeg spørge, det gjorde du under hele 2. verdenskrig? Ja, ja. Hvilken... Altså, nu ved jeg godt, du tjener milliarder nu. Mm-hmm. Hvor mange penge nåede du at tjene det under 2. verdenskrig? Du tror, det er løg. Ja, ikke nu, hvor jeg ved, du tjener milliarder, så kan jeg godt være, jeg tror på det, faktisk. Jamen, dengang, det var jo også... penge var mindre værd dengang, ikke? Men jeg tjener... Ja, det er det, man hører jo. Ja. At penge var meget mindre værd, ikke? Jeg tjente... Jamen, altså, så meget, at jeg ikke... Jeg ved det faktisk ikke. Du har ikke talt på det. Nej, men altså, så meget, at jeg havde et lystslot oppe i Nordsjælland. Du havde et lystslot? Ja. Hvorhenne ligger det? I Nordsjælland. Jeg har lige sagt det. Altså, for helvede. Ja. Jeg havde et slot der, og Lolland Falster var en periode min. Hold da kæft. Min personlige ejendom. Ja, ja. Og... Jo, men altså, jeg tjente rigtig meget. Men det var så de penge, der gjorde, at du kunne investere i det, du laver den dag i dag, og bygge en ubåd og den slags, ikke? Ja. Ja. Hvor længe har du smuglet kokain fra Sydamerika til Danmark? Jamen, altså... For det er jo noget, der har været i gang i lang tid, ikke? Det er det. Jeg kendte Escobar. Hold da kæft. Pablo Escobar? Ja, Paolo, den store gangster der? Paolo, som jeg har kaldt. Du kalder ham Paolo? Ja. Hvor mødte du ham hen? I Colombia. Jamen, kan du fortælle os det? Det er jo en fuldstændig sindssyg historie. Du har mødt selveste Pablo Escobar. Jamen, jeg i start af 70 tænker, jeg kunne godt bruge en ferie, ja, ikke? Ja. Også efter jeg har været i Vietnam og alt det der. Ja.
Hvor der, en historie, vi ikke har fået. Hvor der gror rigtig meget pot. Gør du det i Vietnam? Ja, ja, så det er jo også muligt derfra. Mm-hmm. Så tænker jeg, jeg kunne godt tænke mig at komme på ferie, og jeg har så tilfældigvis læst noget af en kolumbiansk forfatter, så tænker jeg jo, det gerne til Colombia, prøv at se det. Hvad er det for en kolumbiansk? Gabriel Márquez. Gabriel Márquez, ja, som har skrevet... 100 Years of Solitude. Rigtig god bog. Ja. Og så jeg tænkte, jeg skal da til Colombia. Ja. Hey, hvor dyrene taler, og man ikke kan dø. Jeg tror meget på, hvad jeg læser. Aha. Så jeg tager derned, jeg kommer ind på en bar, og jeg får bestilt mig en øl, og jeg falder lidt i snak med en marker, og han havde våben på sig, så jeg tænkte, han har nok gang i noget, der ikke er helt okay. Og så, ja, ja, det er lige oppe i din boldgade. Og jeg ved godt, jeg er på ferie, men med det samme ting er, hvis han laver noget, han ikke må, så har han sikkert også noget, man ikke må have, og så tænker jeg, det kan jeg måske transportere. Du kan se forretning alle steder. Jeg kan se forretning alle steder, ja. Så jeg kommer med ham ud, og så introducerer mig for en fyr, der hedder Pablo. Nå, så det var ikke Pablo, du mødte derinde? Nej, det var ikke, der hedder André. Ja. Han var også fra Danmark. Ja. Han var også på ferie. Ja. André. Og så møder du simpelthen Pablo Escobar? Ja, for helvede. Og I klikker med det samme? Det gør vi, ikke? Han er fed fyr, fed energi, ikke? Det er meget sådan, gul, eller jeg fucking dræber dig, og sådan, ja. Griner nok, mand. Men det er gerne lige op din boldgade, ikke? Det kan du godt lide. Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Hvor længe var I så gode venner? Imens hans død. Nå. Jeg var der jo. Da han døde? Ja. Kan du fortælle os om det? Lige helt hurtigt. Jamen, han bliver skudt. Ja, okay, tak. Mm-hmm. Vi har en 14-årig pige her, som har været ude for nogle ret... Det lyder som for mig, som om du har været igennem nogle ret frygtelige, traumatiske ting i dit liv. Nå. Er det rigtigt? Ja, men jeg synes, det nævner noget om en samfundslærer. Har jeg gået over din grænse med det? Jeg har ikke hørt historien nu, men jeg er bange for, at du måske kunne gå over alles grænse. Hvad har jeg sagt til? Jamen, du har ikke sagt noget nu, fordi jeg har nået at stoppe dig med eneste gang, men måske kunne du gå over alles grænse ved at fortælle de her historier. Hvad er det for nogle historier? Ja, men jeg synes, du sagde noget om, at... Hvad vil du have mig til at fortælle? Men jeg tror faktisk ikke, at jeg nødvendigvis kan få dig til at fortælle historierne, fordi de er for, det lyder som, de måske er for voldsomme. Okay. Men du faldt interesse for nazisme, fordi din far gik nogle over nogle grænser. Ja, han gik over nogle grænser. Og din samfundslærer gik over nogle grænser. Ja. Kan du uden at gå i detaljer fortælle, hvad det var, der drev dig i nazismens favn ud fra de oplevelser? Ja, det var fordi, det gik over. Ja, men kan du uden at gå i detaljer og beskrive præcis, hvad der skete, så fortælle, hvorfor du så faldt for nazismen? Ja, men det var fordi, de havde været i Sverige. Både din far og din samfundslærer? Ja. Sammen? Og så kom de hjem, så tog de over grænsen. Der. Der okay, så der er ikke, det er ikke en dyster historie om, de har... Nej, det er sådan tænker jeg. Okay, men det er en helt ældre. Jeg troede, de havde en snak om grænser. Ja, jamen, jeg troede... Og den satte sig bare fast i hovedet på dem. Jamen, det er fordi, jeg troede omkring, jo... Omkring, hvor går grænserne? Jaha, ja. Og de går jo et andet sted i dag, i for eksempel andre Tjekoslovakiet og Jugoslavien og sådan nogle. Der går grænserne anderledes i dag, end det gjorde dengang. Det er rigtigt, ikke? Og så begyndte jeg bare at sige, ej, hvor er det spændende at interessere sig, at de interesserer sig for grænser. Ja, men lad mig sige. Og så bad de mig om at tage tøjet af. Så deres interesse for nationale landegrænser gik direkte over i et form for overgreb? Nej. Nå, det var ikke et overgreb. Bade. Nå, okay. Vi var ved Øresund. I skulle ud og bade ved Øresund, ja. Så din far og din samfundslærer havde en tur til Sverige. De kommer tilbage og begynder at snakke meget om landegrænser. Ja, de er homoseksuelle. Din far og din samfundslærer. Ja. Altid også. Og så siger de til dig... Han er præst. Din samfundslærer er også præst? Nej, min far er præst. Ja, han er præst, ikke? Ja. I folkekirken. Ja. Så de siger til dig efter... Han er også nazist, tror jeg. Jamen, det er faktisk det, jeg gerne vil hen. Ja. Fordi indtil videre, der ved vi, at din far og din samfundslærer snakket om landegrænser. Ja. De har sagt, at tøjet af, vi skal ud og bade. Ja. Derfor har jeg svært ved at se, hvordan det får skubbet dig i retning af nazismen, faktisk. Nå. Så det næste spørgsmål er vel, hvor tager du beslutningen om, at nazisme er spændende, efter du har taget tøjet af? Nej, det var fordi, at de snakkede om, at grænser er forskellige steder, ikke også? Jo. Og så spurgte jeg jo ind til lidt til det også, imens vi badede. Hvad var det for nogle spørgsmål, mens I badede der? Nej, jamen, det var sådan nogle, hvem bestemmer, hvor der skal være grænser så? Aha, ja. Og så siger de, at det kan man ikke sige bestemt, men der er nogle lande, der er gået i krig, hvor man har prøvet at flytte grænserne. Aha, ja, ja. Så tænker jeg, øj, det lyder spændende. Mens vi ligger der og plasker, ikke? Mens vi ligger og plasker. Ja. Og så siger min far til mig, at der var engang noget, der hed nazisme. Aha.
Så tænkte jeg, det vil jeg gerne være. Okay, men vidste du, fordi, hvad det var så? Ja, fordi det var, for så forklarede han mig, det, at det var med krigen og... Kan du forklare os nu her, hvad er en nazist? Ja, en nazist... Ja, det kan jeg godt. Altså. En nazist er en, der prøver at flytte grænser. Jeg er nazist. Ja. Og det er det, du... Det er det eneste, du ved om nazister, det er, at de prøver på at flytte grænser. Ja. Ja. Er det ikke det, der er der? Men der er også mange andre ting til nazisterne, tænker jeg, ikke? Nå, ja, de er jo ikke kun én ting. Der er jo noget, man skal jo gøre mange ting for at flytte grænser hos folk. Ja, det skal man, ikke? Har du hørt om besættelsen? Ja, jeg har været besat lige siden, jeg har hørt om det. Ja. Hvad ved du om besættelsen? At det er sådan noget, hvordan man bliver til en anden person. Jeg er jo født dreng. Men jeg er blevet til en... Jeg er blevet født Søren. Ja. Og så blev jeg som besat på et tidspunkt, da jeg hørte om nazismen, så jeg føler mig faktisk måske mere som en kvindelig nazist. Forbinder du nazisme med transseksualitet også? Ja. Ja, så transseksuelle er nazister? Det at blive besat er i hvert fald sammen, ikke også? Ja, så du ved ikke, hvad befrielsen er? Jo, det er sådan, når man er færdig med at være besat. Aha. Jamen, det er muligt, at jeg har sådan noget forvirring her faktisk, at der måske er nogle, okay. Nogle ledninger, der er blevet bundet forkert. Altså, men det gælder jo så også dig, at de køn, kan jeg regne ud. Ja, det oplever vi meget ude i Søby, at folk bliver lidt forvirret. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja. Så vi ved, at du er kunstner, og at du er transseksuel. Ja. Er det transseksuel? Hvad er det, man kalder det? Eller er du... Altså, jeg er bare 14-årig pige, ved jeg faktisk ikke. Aha, nej. Vi skal heller ikke putte nogen labels på, selvfølgelig. Nej. Ja, men jeg har en tissemand, ikke? Jo, men det blev du født med, ikke? Ja. Du er en 14-årig pige, nazistkunstner med en tissemand. Det kan man sige. Ja. Er det en pige-tissemand? Hvad? Er det en pige-tissemand? Det ved jeg ikke. Hvordan ser en pige-tissemand ud? Det kan jeg faktisk ikke svare på. Jeg har aldrig set en. Ja. Men nu er i sådan et selskab, vil jeg da gerne høre den her forretningsmand, jeg sidder ved siden af, der kan se forretninger i alt om. Ja. Om det måske kunne være, at herr Gundersen, han kunne finde noget forretning i min kunst og sælge det, og være sælger på det måske. Du har taget noget af det med her, kan jeg se. Ja. Du har en vadsæk fyldt med ting. Prøv at se her. Lad os prøve at se. Det her, det er et eksemplar på en nazistjakke. Hold da kæft. Ja, kan du prøve at beskrive, hvad det er for en slags jakke? Ja. Den er brun. Ja. Ja. Og så er der mos hernede. Ja. Er det nazimos, det der? Nej, det er bare mos. Ja. Og der er sand i lommen. Ja. Er det din jakke, som du har haft med ude i naturen? Og så har du fået noget sand ned i, og der kommer til at have noget mos på? Jamen, jeg har selv syet knapperne på. Ja. Se, det er derfor, de er så pissesvære at få øje på i dag. Ja, nazisterne. Dengang, der var de fjerne, de lignede alle sammen hinanden dengang. Ja, de gik rundt og lignede hinanden på en prik, og de var meget, de skillede sig ud, kan man sige. Ja. Nu er det jo mos og sand, og jeg ved fandme ikke, hvad de kan finde på. Okay. Ja. Så det er din nazijakke, der skal bryde grænser, den der? Ja, den bryder jeg grænser med, den her. Ja, den her. Hvad kalder du det værk? Den her hedder jakkebryderen. Jakkebryderen? Ja. Ja, jeg ved ikke, nu har du måske ikke gjort dig i kunst, men... Jeg har gjort mig en del i kunst, men mest kunst, der har været stjålet, der skulle flyttes på. Jeg ved ikke, om der er penge i det der. Altså, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at... Du må godt flytte den. Hvis du kan få fyldt nogle penge ud af det, så vil det være hyggeligt. Men jeg ved sgu ikke, om der er et marked for det der. Altså, har du en grundpris for, hvor meget vi skal købe din jakke, der er mos og sand på? Jeg havde håbet på omkring 14.000. Hold da kæft, hvad koster den for ny? 14.000. Nå, okay, så det... Den er helt ny. Det er der en, der køber det. Det er meget flot, men hvad har du ellers nede i vadsækken? Har du mere kunst med? Ja. Vi kunne få lov til at se. Nu skal I se, der kommer min taske op. Som er en nazist-taske. Ja, selvfølgelig, ja. Det er her. Her nede. Sådan en her. Hvad hulen kan det være, ja? Ja, hvad tror I, det er? Det er noget nazi noget, er det korrekt? Det er nazistisk. Nazistisk? Ja. Ja, hvad er... Hvad den indeholder ret mange private fotos. Jeg kan se, det er sådan en lille transportabel harddisk ting. Ja. Og hvad er det, der gør den nazi, siger du? Det er indholdet og farven. Det er nazifarven? Ja. Ja. Den er hvid. Det er helt ren og hvid. Men det er indholdet, siger du, der gør den mest nazistisk. Ja. Hvad er der på den? Der er præstebilleder. Præstebilleder? Fra 1700-tallet. Præstebilleder fra 1700-tallet? Hvad? Før fotografiet. Ja. Er det, man tror. Men nazisterne havde faktisk opfundet fotografiapparatet før. Der var nazister allerede i 1700-tallet? Ja. Der har altid været nazister. Hold da kæft, så det er de ældste nazister, ikke? Og så må du være den nyeste nazist, og de er nogle meget gamle nazister, som tog billeder af præster? Ja.
Og det, og det ligger på den der? Det var den form. Ja, det ligger på den harddisk. Nu siger du billeder af præster. Hvad er det, nogle specielle billeder af præster? Nej, eller hvad det er bare billeder af præster. Altså portrætfotos af præster? Ja. Som der sidste, når jeg taget, siger du? Det er malet. Det er malerier. Ved du hvad, jeg vil til at sige her? Som taget billeder af. Gunnar, der er flere penge i det her. Hvis det viser sig, at der er billeder fra 1700-tallet, taget af nazister af præster, så tror jeg, den er mere værd end jeg. Ja, det tror jeg sgu også, altså. Ja. Det er jo ret vildt. Collectors item. Det tror jeg godt, man kan sige med sikkerhed. Det er der mange, der vil være interesseret i. Ja. Skal jeg prøve at flytte lidt på den? Ja, det må du gerne. Ja. Hvis du kunne måske... Jeg tror, der vil være et marked for den i Argentina. Det... Altså alt med nazister, det er der kæmpe marked for i Argentina. Det er der. Ja, det bliver meget spændende, men jeg har lige... Altså bare lige for en sikkerheds skyld. Ja. Bare lige for at finde ud af, hvor nazist du er. Mm. Og måske også for at hjælpe dig lidt. Okay. Har du et problem med jøder? Ja. De rykker for meget på grænser. De rykker meget på grænser, ikke? Det er umuligt at finde ud af, hvornår de, hvor de er, og hvilke grænser de er brudt ind over. Det er svært at vide, hvad jøder er. Det er svært. Ja. Er du meget glad for arier? Ja. Aha, hvad er det der? Hvorfor er du glad for arier? Det lyder godt. Ja, arier? Ja. Man bruger det også i opera den slags. Ja. Så det lyder flot, ikke? Jo. Ja. Hvad mere kan man spørge om nazister? Var du glad for Hitler? Ja. Kender du Hitler? Nej. Nej. Jeg kan godt lide ordet. Du ved ikke, hvem Adolf Hitler var? Jo. Nå. Men jeg kender ham. Nej, du kender ham ikke. Nej. Hvad er de billeder af Adolf Hitler? Hvad tror du, han er for en tid? Jeg har et kæmpe billede af Adolf Hitler hængende i min stue. Ja. Som min far har hængt op. Det er derfor, jeg tror også, han er nazist. Det kunne godt være. Hvis han har, din præstefar i Søby Kirke har et kæmpe maleri af Hitler hjemme i stuen. Ja. Men han siger, at vi må ikke snakke politik derhjemme. Nej, det kan jeg faktisk godt forstå. Hold kæft, det er noget af en historie. Når du hører de her historier igen, Morten, du ved, der er en præst i Søby, der har et kæmpe stort maleri af Hitler hængende på væggen. Ja. Hvad gør det ved dig? Jamen, jeg er noteret ned. Ja. Jeg kan se, du er i gang med at skrive din bog. Jeg er i gang med at skrive nummer to. Ja. Kan du har aldrig skrevet en titel, hvad den hedder? Besættelsen, spørgsmålstegn. Ja. Ligesom den første, ikke? Nej, det var befrielsen. Det var befrielsen, spørgsmålstegn. Ja, ja. Og du går den anden vej rundt. Mm. Nu siger du, at du stadig bekæmper tyskerne. Det er ikke noget, jeg siger, det er noget, jeg gør. Det, du gjorde dengang, det var at stille dig i vejkanten og skyde dem, mens de kom gående. Ja. Og så dykker du sex med dem. Ja. Hvordan bekæmper du dem nu? Jamen, det jeg dykker stadigvæk sex med dem. Ja. Men er det sådan, vil du sige, det er at bekæmpe nazisterne, når du knalder dem? Det er jo i hvert fald ikke, der kommer ikke flere ud af det, fordi vi er to mænd. Ja. Så på den måde, så er det jo, det er max status quo, altså hvis det er i den okay, retning. Så din måde at bekæmpe nazisterne på, det er i en alder af 98, det er at knalde nazistiske mænd. Mm. Så I ikke får børn? Mm. Ja, ja. Så går de jo ikke rundt og knaller med alle mulige kvinder og får børn. Det kan de vel stadig godt, kan ikke? Knaller du dem så voldsomt, at de ikke er i stand til at knalle kvinder bagefter? Jeg prøver. Ja. Og så springer jeg jernbaner i luften. Der er en grund til, at altid er sporarbejde på Fyn, jo. Ja. Hold kæft, hvor er det en vild historie. Mm. Og det skal du bare blive ved med, fordi det er rigtig godt for business, at der ikke kan blive fragtet ting på togbaner. Så er de nødt til at ringe til sådan en som mig, der har en båd og en ubåd. Nå, ikke? Ja, det er godt. Det er rigtig fedt. Jamen, jeg er glad for, at jeg har alle tre. Har du flere ting i din taske, du kan vise frem? Jeg har skrevet et manuskript. Et manuskript til en film, eller? Nej. Det er et manuskript til et teaterstykke. Nå for hulen. Ja. Hvad er det for et teaterstykke? Den hedder... jeg kunne godt tænke mig at så har jeg ikke lige fundet på mere. Nej. Det er heller ikke et tykt manuskript, kan jeg se herfra. Nej, men det kunne godt blive til noget endda. Ja, det kunne det da godt, hvis man virkelig ligger sig i selen, ikke? Så kan man godt finde ud af det. Ja, måske vi kunne... 14-årige nazister går i... Færdig sammen. Jamen, jeg ved ikke sgu ikke helt, om jeg skal have noget at gøre med 14-årige piger, der går, og nazister, der går i orgieklubber. Nej, det kunne da ellers være hyggeligt. Jeg tror ikke, det er godt for mit eftermæle, lad mig sige det sådan. Tak fordi I tredje gad at komme her i dag i forbindelse med befrielsen. Det var sgu så lidt. Jeg er glad for, at jeg er blevet så meget klogere på, hvad befrielsen gik ud på, og hvordan det føltes dengang og nu. Er der nogen, der skal til Sverige for en 50'er? Det ved jeg ikke. Hvad er klokken egentlig? Den er ved at være 4. Åh, shit, jeg skal hjem, så jeg kan nå at høre London. Jeg vil gerne med en tur. Ja. Jamen så, god tur til Sverige, og god tur hjem, og lyt til radio. Ja. Og kan I have det en bog?
år. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.